tankerne bag det nye klubhus har været, at vi igennem rigtig, rigtig mange år har været presset på omklædningsfaciliteter. Det har været sådan, at faktisk alle vores pigehold har klædt om over under Brøndbyhallen, og at alle medlemmer fra U5 til og med U9 er blevet bedt om at komme omklædt hjemmefra, simpelthen fordi vi ikke har haft mulighed for at tilbyde omklædning. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at kvinderne i dag har meget trange kår, hvor de er meget tæt, og det er jo ikke så smart især i den her tid. Men de vil få et nyt stort omklædningsrum nedenunder, hvor der vil være mulighed for at behandle rum også sammen med omklædning. Når der er mange folk på Vette Stadion, så har det her altid været en flaskehals. Så nu bliver der meget større åbning. Det vil sige, at man kan få større flow, når man skal have folk til og fra stadion. Så det bliver rigtig godt, når vi får den der fjernet. Og det er det, de starter med. Det er at lave det der. Jamen her, der får vi flyttet cafeterias, lager, banekontoret, golfbil. Hele den der bygning der, den bliver flyttet over på langsiden under vinduerne op til cafeteriet. Den bliver så efterfølgende fjernet, og det betyder så, at der bliver meget større åbning her, når der er rigtig mange folk på stadion. Det er jo Brøndby Kommune, der er bygherre på det. Det er jo deres hus, som vi sidder i i dag. Så en stor tak til Vette Byrådet for efter mange, mange år, at vi nu kan få opgraderet vores Vette forhold. At vi kan få alle medlemmer samlet i det samme hus. At vi kan tilbyde alle fra man... Når man bliver meldt ind, når man er 4 år, at der møder man ind i klubhuset, at omklædning og bad er en del af det at gå til Vette fodbold. At man kommer herind, og man mødes, man går sammen ud og træner, og man går sammen tilbage og får klædt om inde i klubhuset. Og forhåbentlig også så lige slutte af med at gå en tur op i Vette Cafeteriet. Det er klublivet. Det er det, der skal være i Vette Fokus. Altså her vil der ske det, at... Der, hvor der i dag står Brøndby IF og klubhuset, der vil det komme et stort, flot med et glas af parti, som bliver hovedindgangen til klubhuset. Så folk dermed, når de skal ind, skal op gennem vores kafeterie. Man vil samtidig blive mødt af, at der vil blive overdækket hen mod tribunen. Der vil blive lavet skilte, ligesom man ser det ude på Brøndby Stadion, hvor der står Brøndby IF. Selvfølgelig også med lys på om aftenen, ligesom på stadion, så det ligesom hænger sammen. På den udbygning, der er på ved kafeteriet, der vil der komme en yderligere udbygning, som vil blive i form af en terrasse med overdækning, så folk på de gode sommerdage ikke skal sidde inde i kafeteriet, men man kan stille sig ud og se kampene heroppefra. Det bliver sådan, at den eksisterende hovedindgang, at den bliver lukket af. Og når man kommer ud fra parkeringspladsen, går ned forbi Vette Fanzonen, så vil man møde det der store, flotte Vette Glas af parti, som vil komme til at ligge i gavlen af det eksisterende klubhus. Så alle folk skal den vej ind i klubhuset og op gennem kafeteriet. Og grunden for det er, at vi gerne vil have folk tvunget op gennem kafeteriet igen for at skabe noget Vette klubliv. Der er mange, der i dag vælger lige at kigge på Vette vejrudsigten sådan en dag som i dag. Og så siger de, at det er lidt vådt, det er lidt koldt. Vi bliver hjemme, for den bliver livestreamet. Men nu kan man komme ud. Man kan sidde her, man kan se kampen live. Og man kan sidde overdækket uden at blive våd. Vi har jo længe haft et ønske, og nu er det også et krav fra, for at vi spiller i Vette Kvindeligaen. Og for den sags skyld også i U17 og U19-ligaen. At man skal have minimum med 200 ved overdækkede pladser, som så for øvrigt her fra, når sæson 21-22 starter, bliver 500 pladser, som skal være overdækket. Så vi får noget af vores tribune derude ved det overdækket, og det glæder vi os rigtig, rigtig, rigtig meget til. Og det bliver sådan et lille stadion. Jeg tror ikke, der er mange klubber i Danmark, som har en bane 2, med de forhold, som vi får nu.
Det, ja, det tror jeg ikke. Vi kan tilbyde et rigtig flot ved at sætte op.